okay. Jeg tog den. Nå. Nu skider hun også. Har du en god nums? Har du en god nums? Holger har en god nums. Han har en god nums. Nu går han. Drejer rundt. Jeg skal jo sådan en kommentator noget. Han bliver fed nu. Bliver Holger tyk nu? Yeah! Digtig! Holger travlig. Du er grim. Du er grim. Du er så grim lige nu. Shit, man. Du har også filmet mig. Ja, det kan jeg jo kun gøre, når du tager hovedet ind foran. Hvad er det der? Du ligner en springrytter. Det er kun Nana, der synes, det ligner et hus. Jeg tror, han synes, han selv er lækker buber. Ja, det gør han også. Sådan der. Nå, hun skal sgu ikke finde mere nu. Hun siger, hun er dårlig til at ride. Jeg er bare sådan, fuck dig. Det er dårligt til at ride, så jeg ikke. Ej, så er jeg sgu sådan en gris. Flot. Nu er jeg glad. Ja. Så tag dig om min møg! Ej, jeg troede lige, det var nævneren, det var. Ej, kom nu. Hvor slår du? Det blev en lang optagelse, Louise. Det var godt sving. Hvordan går det? Det gør vi da vist. Det gør, at du har sådan en rolig galop, Nana. Sådan. Sej. Ej, for dårlig næver. Du kan godt. Nå. Jeg skal lige rigelig lange tøjler. Åh, satan. Stop, vi får video.